Hver dag leger og tumler vores børn i landets mange vuggestuer og børnehaver. Undervejs udvikler de sig socialt, og de vokser. Et stort studie fra Rådet for Grøn Omstilling viser imidlertid, at mange daginstitutioner døjer med et dårligt indeklima og har et for højt niveau af CO2, partikler og kemikalier. Et dårligt indeklima findes mange andre steder i samfundet. Det er dog særligt kritisk at gøre noget ved problemet der, hvor små børn tilbringer mange timer. Et sundt indeklima i de tidlige leveår har nemlig betydning for børnenes generelle sundhed, trivsel og udvikling. Vi har som samfund et ansvar for at skabe sunde rammer for børns leg og udvikling. Det gælder også at sikre det gode indeklima i daginstitutionerne. Et godt sted at starte er i dagligdagen i institutionerne. Tag en snak med ledere og kolleger om, hvordan I kan få et bedre indeklima i jeres daginstitution ved at følge en række simple råd, der mindsker niveauet af CO2, partikler og kemikalier. CO2. Luften indenfor bliver tung i løbet af dagen, og CO2-niveauet stiger. CO2 påvirker børnenes koncentration og gør dem mere trætte. Et moderne ventilationsanlæg vil give frisk luft hele tiden, mens ældre anlæg ikke altid løser opgaven tilstrækkeligt godt. Tal sammen med ledere og kolleger, om I har et ventilationsanlæg, og få tjekket, om det er tændt og kan klare ventilationsbehovet, uden at I behøver at lufte ud. Har I et ventilationsanlæg, men føles luften alligevel tung i løbet af dagen? Eller har I slet ikke et ventilationsanlæg, så luft ud og få frisk luft indenfor. Hvis der er behov for at lufte ud, så gør det i 3-5 minutter ad gangen med gennemtræk, uanset årstid. Sørg for, at vinduer ikke står åbne hele dagen. Partikler. Når I laver mad, så brug emhætten på højeste indstilling og luk døre og lure til køkkenet, så sikrer I, at partikler fra madosen ikke kommer ud i institutionen. Få også tjekket, at emhætten er ren og suger tilstrækkeligt. Når I vil skabe en hyggelig stemning indendørs, så brug batterilys i stedet for sterillys. Det kan være hyggeligt med bål, men det udleder skadelige partikler. Lav derfor kun bål ved særlige lejligheder, og sørg for, at børnene ikke sidder i vindretningen og får røg direkte i hovedet. Sørg også for at lukke vinduer og døre, så de skadelige partikler fra bålet ikke kommer indenfor. Har I en bålhytte, så brug den ikke til bål, men til andre aktiviteter. En bålhytte koncentrerer nemlig forureningen omkring bålet. Kemikalier. Når der samler sig støv, binder kemikalier sig til støvet. Ryd derfor op hver dag og hold gulvarealet frit, så rengøringen nemt kan komme til. Det kan I for eksempel gøre med reoler og kasser på hjul og lukkede gennemsigtige opbevaringsløsninger, så man nemmere kan tørre overflader af og køre kasserne væk. Tag ikke imod brugt legetøj, da det kan indeholde skadelige kemikalier, som i dag er forbudt. Tumlemøbler er ikke reguleret lige så godt som legetøj, og derfor kan de indeholde skadelige kemikalier. Hvis I har et tumlerum, så sørg for jævnligt at samle tumlemøbler og legetøj i et hjørne, og skift hjørne fra gang til gang. På den måde vil hele rummet blive rengjort løbende. Bruger I tumlemøbler og tumlelegetøj på stuerne, så opbevar det så vidt muligt i et særskilt rum, og tag det kun frem, når I skal bruge det. Kun sammen kan vi skabe et bedre indeklima i daginstitutioner, til gavn for både børn og voksne. Find alle anbefalingerne og læs mere på rgo.dk.